Vi spiller 2-2. Og så, så prøver vi bare at sparke holden frem sådan her. Så er det bare ud over kanterne og så indover. Så er det ramt svagen op foran. Ja. Hvad kæmper vi for? Sejr! Inger, har du haft det fint med at skulle give stød til, til værter? Ja, det har jeg faktisk. Jeg skulle give nogle grimme regninger i løbet af den her tid, så det er dejligt at kunne give lidt igen. Ja, velkommen til Bernabeu her i aften. Han bliver skadet, jo. Vi har en skade allerede. Ja, der må jeg sparke. Eller hvad? Nej. Kør vi ikke med. Der er mål. Den er der. Lækker vej. Nej, hvor er det flot. Hey, Jon, du er bange, jo. Ja. Det er ligesom computerspil, der. Ja. Okay. Ej, det er lækkert. Han er stød, mand. Han tyrer på bare med stød i kroppen. Vi skal have skåret ham herop. Har vi på Morten. Kom nu, står vi pres. Kom nu, Toso. Kom nu! Ja, nej, det må jeg sparke ind alligevel. Gustav er også en... Ej, ikke alligevel. Ej, der fik vi lige sæt. Ser du, han lægger sig? Jamen, hvorfor virker min ikke? Gustav, kan vi ikke mærke det? Det er to lange skudsmål, så lidt højere måske. Ja, han er meget sur på jer, så de der regninger, han nævner det konstant op. Ja! Ja! Kom, ja! Ja! Jeg fixerer den! Kom så, Svane! Ej, da! Okay, lad den ligge. Jeg trykker forkert, det er jeg ked af. Morten, det er jeg ked af. Jeg får trykket mig helt over. Han kan ikke have ryddet ud i banden, jo. Er det der helt ud i banden? Han er bare oppe på tribunen, jo. Ej, er det sødt. Hold kæft, jeg får helt varmen heroppe. Oh, ej, Lars. Pres for helvede. Nej, nej. Hvordan scorer du der? Nej, det gør du ikke. Ej. Ja. Saba for helvede. Nu skal Lars ned. Ej, ja. Ej, det er godt! Det er fremragende! Det er fandme okay, i orden. Kom op, Mikkel. Ja. Gustav, er du klar? Ej, Mikkel har bolden. Mikkel, Morten, nej. Ej, jeg ryk. Lars, du skal ikke presse. Morten. Går du presse, Morten? Nej, du venter. Man må ikke grine. Kom i pres. Ej, ja. Den går ud. Oh. Ja, det er 5-5. Afgørende. Afgørende mål. Oh. Nej, jeg slår ned. Glemmer det, 6-5. Ned og pakke jer. Den kommer han ind. Det er uafgjort nu. Der er ikke tid. Ja, ja. Nej, hvor er det flot. Dommer. Det er simpelthen afgørende, han luften. 30. 30 sekunder. Rolig spørgsmål. Det må man ikke med 20 igen. Kom nu, Lars. Du skal afgøre det. Nej.
Hold kæft, den afslutning. Hvor man godt det med stød i hele kroppen? Lars, nu er det ned. Ned. Ikke fisk mere. Hvem har? Mikkel har den her. Okay. Det var sniperen. Det er godt arbejde. Hvad med 100? Dør man af det her nu? Jeg tror i hvert fald, at dit hjerte lige slår... Dit hjerte hopper lige en gang over. Nå, nu skal vi være klar på holdet. Okay. Ah! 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 Ah